Jeg har været omkring sådan 16-17 år eller sådan noget, da jeg første gang fik en meget mærkelig fornemmelse i kroppen. Jeg kunne ikke trække vejret, jeg kunne ikke være nogen steder, og jeg vidste ikke, hvad det var. Men det var et angstanfald. I perioder har det været slemt for mig, og faktisk gjort, at jeg ikke gik uden for en dør, eller ikke kunne arbejde. Men hen ad vejen, så har jeg sådan forstået, hvor angsten kommer fra. Og det har jeg blandt andet gjort ved at sætte mig ind i, hvad det er for en historie, jeg egentlig har. Og så har jeg på en eller anden måde accepteret, at angsten er et vilkår. Det er klart, at jeg har fået angstanfald. Jeg er vokset op med at være bange. Selvfølgelig har jeg angst. Jeg har et job i dag, hvor jeg sender live-tv hver uge. Det er forholdsvis angstprovokerende. Men det kan jeg. Og det er jeg fandme stolt af. Og når jeg kan det, ikke også, så skal folk, der har haft de samme udfordringer som mig, altså vide, at man kan ret meget. Man kan ret meget, fordi det værste, man kan gøre ved angsten, det er at være bange for den. Man er nødt til at sige, jeg har den, den kan komme og gå. Men det er ikke noget, man lukker alting ned og bliver væk, vel?